Hvad? Hvad har du fanget? Har du ikke fanget noget? Hej! Se. Står Mikkel her. Superfiskeren. Står nede i Vordingborg. Og prøver at fange fisk. Har han fanget noget? Morerne de hyler lidt derovre. Mikkel i Vordingborg med en fiskestang. Ja, kommer svanerne. Hvad så? Høj! Tror han fanger noget? Tror han fanger noget? Tror du ikke han fanger noget? Der var en hare. Derovre på vejen. Der er jo en hare forbi. Skal du have haresteg, far? Der var lige en hare. Der var en hare herovre på vejen. Så for søren da. Nu er kommet en ordentlig en på krogen. Filmer lidt. Det kommer ikke så langt ud den her. Nej. Og en anden bedre, inden du smed den i vandet. Ja. Josefine er ikke så tæt på vandet. Klub, siger det, hva'? Jeg skal lidt med hjem. Ja. Du ved ikke, hvad så kan det være. Nej. Så kan du se den. Jeg har lige skåret hovedet af den. Farvel, skat. Hej. Det er der. Altså, jeg filmer. Ja, du filmer, og så tager vi lige... Så har vi skåret hovedet af den, ikke? Og her der er tænderne. Kan I se tænderne? Se. Små, bitte små tænder. Det kan man altså ikke se. Og helt nede i... Her i maven. Nå nej, maven den går jo ned her, og så går den ind her. Så tager vi lige og sprætter den op hernede fra bugen af. Kan du godt lige sprætte dyr op? Ah. Far, er det tørne? Ja, det er mavesækken det her. Far, jeg gider altså ikke at filme. Jo, du filmer. Mikkel, gider du at filme? Ja. Se, Husk ramt det hele tiden. en grøn en der. Hvad er det? Det her, det er maven, der kører nedad her. Må jeg prøve at Skal røre? vi se, om den har fanget en fisk? Se. Den har lige noget... Hvad? Det ved jeg ikke, hvad det er for noget. Det er i hvert fald noget tang, det der. Her kan du se hovedet. Det der, det ligner en lille reje. Eller sådan noget. Skal vi prøve lige at skylle den? Nej, det er en lille tangloppe. Ser det ud som om. Nå, se, så har vi fået noget af det ud. Så skal vi lige have det her ud også. Hvad er det? Det her, det kan være rognen, det kan være æggene. Den skal ud og ligge. Så er det en pige. Ja, eller også er det siden. Så skal man lige den her luftboble væk af scenen her. Kan man godt spise alt det der? Ja, Nej. det skal lige vendes i noget mel. Så kan man lige skylle den lidt. Den er helt Så skal du klasse. pas på kameraet, så kan ikke se fisken. Her. Ja. Så skal man lige skrave den. Jeg har sådan nogle fiskeskæl. Kan I se det? Skraver man alt det grønne af her. Hvorfor? Nej, det smager ikke så godt. Eller, det er sådan lidt. Det gør man bare, det her.
Sådan der. Hvad er det grønne? Det her, det er små fiskeskæl. Det er sådan, der gør, at den sejler eller svømmer hurtigere. Meget hurtige fisk, de her. De er også ret flotte. Ja. Flot sølvfarve, ikke? Jo. Så. Er der mere, der skal skæres ud? Nej. Så har man renset den helt her. Og skal du ikke vaske den igen? Jo, så kan man lige skyde den igen. Skal de der finner ikke af? Og vi kan godt skære den af. Så. Smager de godt? Finnerne? Ja. Nej, dem her, dem kan man ikke spise. Der er stadig knogler i. Og så lige skære dem herud. Det lyder ret ulækkert. Jamen, det er jo dens vinger nærmest, ikke? Sådan der. Du mangler stadig en vinge. Tænk, du tør det der med. Ja, jeg synes Det bliver man nødt til, når man har fanget sin fisk, så skal man også rense dem jo. Skal man selv? Ja, når man har fanget sin fisk, så skal man rense dem. Der er ikke nogen, der gør det for dig. Det er jo. Skal man så selv tage det der ud? Ja. Også selvom det var mig og Mikkel, der fangede en. Ja. Så er det godt, at I ikke har fanget nogen, hva'? Ja. Så skyller vi den lige. Så er den klar til at blive skåret i sådan nogle stykker her. Og stik på panden. Nej, det er den ikke. Jo. Nej. Ja. Prøv at åbne indeni. Må jeg prøve at røre? Ja. Prøv at røre, Den er Mikkel. helt glat. Jeg prøver at røre. Der er ikke noget ulækkert. Nej, skål til den. Bare når vi har selv renset den. Har vi det? Godt. Så. Skal vi bare have en lille pose? Det skal jeg. Det skal jeg nok sådan stykke af det. Skal du skære den med det samme? Det er så lidt nemmere at pakke det. Kommer der så også blod? Ej, der er ikke mere blod, end der er nu. Der var nok ikke meget blod i sådan et fisk. Der er de 4 stykker der, ikke? En til hver. Nej, også et lille stykke til mor. Nej. Nå, skal jeg ikke have. Det skrues her. Så. Jeg skulle lige sådan have nogle flere. Ja, Jeg skulle ikke fange lidt mere. så kan vi smide det her ud over siden. Jamen, vi har jo ikke mere. Det er noget nemmere. Ui, jeg filmer. Ja. Jeg kan lige ud til morgen. Jeg kan så stadigvæk se lidt af det. Sådan der. Sådan. Så har vi renset en fisk. Så skal man, hvis man har 11 af dem, prøv at tænke på, hvor lang tid det ville tage. Og 11. mange, hva'? Nu lige til at skylle efter her. Det spildte. Ja, spil nu dem selv. Det er så ikke så klogt. Det er ikke så smart, vel? Så. Er det færdigt? Så kan du trykke på den, der blinker blå. Det er den. Nej, den har stoppet. Så. Må se. Nej, den, der blinker blåt. Den. Nej, den der. Ja, den der.